Vi var skide gode. Alene i december her har vi fanget 8 coke dealer, 11 junkier og 21 af dem her. Vi skal eskortere et vidne til Svendborg i morgen. Det er jo juleaften i morgen, Kuno. Nemlig. Hej, jeg er Mik. Ingen samtale under kørselen, tak. Kunne vi være lidt mere undercover? Først trukker han mine penge. Og så er han kraftedeme vidne imod mig. Pis, mand! Hej, du der. Københavns politi. Lovlig våbenbesiddelse. Det tror jeg godt, vi... Vi har ikke nogen bil. Du har ikke nogen venner, og du kan ikke stå på din politifolk. Snapchat. Hvad? Hvis du har brug for hjælp, send mig en Snapchat. Nej, jeg gider ikke det her, Maria. I kan putte ildpind ind i min øjne. Okay. Strøm som en klunker. Min nummer er lukket. Vent lige lidt. Okay. Spis for mange af julemandens kleiner. Hej. Rigtig, rigtig, rigtig godt politiarbejde. Hvor skal du hen, Mik? Til Svendborg. Mik. Mik. Er I klar til en super sexy omgang nisse strip? Hej, dame. Vil du have en klein? Nej, tak. Sidste gang jeg fik kleiner, der havde julemanden haft mig op i røven. Det kender jeg godt.